Hej Mads og velkommen til vores fremlæggelse af økonomi og velfærdsstat. Vi har lavet en problemformulering, som lyder: Vi ønsker i vores opgave at undersøge den danske økonomi i det samfund. Vi har på baggrund af velfærdsstat og økonomi valgt at undersøge, hvordan økonomien fungerer i Danmark. Ud fra det har vi 3 underspørgsmål, hvor vi starter med det første. Underspørgsmål 1. Vi vil redegøre for, hvilken økonomi, der køres i Danmark i dag. Der findes 2 forskellige former for finanspolitik. Den lempelige og den stramme finanspolitik. Den lempelige: en stigning i de offentlige udgifter eller en nedsættelse af skatterne, der forøger den samlede efterspørgsel. Der kommer også en høj inflation, så pengene bliver mindre værd. Den stramme: staten trækker penge ud af det økonomiske pengekredsløb ved at trække penge ud af folks indkomster, f.eks. ved at hæve skatter og afgifter. Staten har overskud, altså de får flere penge ind, end de bruger. Et eksempel på det er, at man benytter den konstruktive finanspolitik for at stabilisere økonomien og undgå en høj inflation. Pengene bliver mere værd. Vi fører en stram finanspolitik i Danmark, og der bliver holdt på pengene. I bilag 3 kan vi se, at arbejdsløsheden er tæt på det laveste niveau i 4 år. Kontanthjælpsreformen for få, især de unge kontanthjælpsmodtagere, i uddannelse og på arbejde, og på denne måde vil det gavne den danske økonomi. For der er mange kontantmodtagere, som ikke arbejder, og man bør få disse mennesker i arbejde. Så vil Danmark og regeringen også have en bedre fremtidsudsigt. BNP er nationens samlede bruttonationalprodukt, som er forkortet. Det er et mål for værdien af nationens samlede mål af de varer, de producerer, plus tjenester og investeringer. Men for at finde den helt nøjagtige bruttonationalprodukt for et land, skal råstoffer og eventuelt statstilskud trækkes fra. Som i bilag 6, som er opgivet, viser det, at Danmarks BNP er steget i 2013. I det andet bilag, nemlig bilag 9, kan det aflæses, at BNP per indbygger for 2012 er det højeste i 5 år. Go. Så har vi underspørgsmål 2. Hvordan hænger konjunktursvingerne sammen med den danske økonomi? Der er 4 forskellige konjunkturer i det danske samfund. Højkonjunktur er kendetegnet ved at have højt BNP, lav arbejdsløshed, højt forbrug og høj inflation. Ud fra bilag 7 kan vi se, at i juli 2008 har vi en højkonjunktur, da højkonjunkturen topper der. Opgangskonjunkturen. Den er kendetegnet ved at have højt BNP, faldende arbejdsløshed og stigende forbrug og en stigende inflation. Det er denne konjunktur, Danmark er startet på, efter vi har været ramt af en hård finanskrise. Vi har inddraget en artikel for Politiken. Lars Løkke skylder skylden på en lempelig finanspolitik på de røde. Så det ekstra bilag, vi skulle inddrage i vores synopsis. I dette bilag beskriver Lars Løkkes situation under finanskrisen. Hans måde at føre en lempelig finanspolitik på, men eksperter og andre politikere kritiserer ham for ikke at føre en stram, som nemlig ville have gjort danskerne mere rustet i finanskrisen. Dog peger Lars Løkke på den røde opposition som the bad guy i denne situation, fordi han mener, at da han trådte til i 2007 og lagde finanslovsforslag på bordet, kunne han godt have tænkt sig mere lydhørhed. Lavkonjunktur. Dette er ofte kendetegnet ved lavt BNP, der ikke bliver produceret så meget, høj arbejdsløshed, lavt forbrug og faldende inflation. Nedgangskonjunktur. Det er faldende BNP, højere arbejdsløshed, faldende forbrug og høj inflation. Priser og lønninger stiger, og pengene bliver mindre værd. Ledighed. Ud fra bilag 8 kan vi se, at ledigheden for kontanthjælpsmodtagere er voksende, og at den for dagpengene er faldende, fordi til sidst på diagrammet begynder den at falde. Så 3, 2, 1. Økonomiske pengekredsløb. Renterne er lave, og det skyldes blandt andet, betalingsbalancen går godt. Siden 2012 har der været overskud, fordi eksporten er større end importen. Overskuddet er hermed til at holde de meget lave renter, som gør, at en fremtidig vækst, som holder hånden under det skrøbelige arbejdsmarked. Betalingsbalancen er en form for økonomien i Danmark, og hvis den gode økonomi kan fortsætte i Danmark, kan det føres ud i Europa, som vil gøre, at Danmark ligger på kortet. Det er attraktivt at vide, at Danmark har en god økonomi. De har nemlig opgangskonjunktur, efter de har været igennem finanskrisen. Det økonomiske kredsløb er en opfattelse af økonomien som et kredsløb, hvor penge løber den ene vej, og varer, tjenester og arbejdsindsatser løber den anden vej. Inden for landets grænser cirkulerer pengene mellem 4 instanser: husholdninger, virksomheder og den offentlige sektor og pengeinstitutterne. Da vi har en stram finanspolitik, har den offentlige sektor taget flere penge fra pengekredsløbet. Renterne er generelt lave i Danmark, så vi har heller ikke så stort forbrug. Fordi vi har startet på opgangskonjunktur, får folk flere penge mellem hænderne, og derved stiger forbruget, hvilket gør, at virksomheden tjener flere penge, som gør, at de får meget mere at lave og bliver nødt til at ansætte flere medarbejdere.
Underspørgsmål 3. Hvilke fordele og ulemper er der ved at føre en stram eller lempelig finanspolitik? Og hvem mener hvad? I bilag 2, som er opgivet, har regeringen med at tage mere skade end at gavne ved at køre en lempelig finanspolitik. Dette siger finansordfører for Socialdemokraterne. Stabiliteten i Danmark og den tiltro til dansk økonomi vil blive sat over styr. Altså de er meget imod den lempelige finanspolitik. I det næste bilag, altså bilag 4, ligger regeringen op til at stramme finanspolitikken mere. Men ifølge vismænd er dette en dårlig idé, da det ikke vil gavne os. Men man bør i stedet føre en mere lempelig finanspolitik, mener de. De mener, at man bør sætte skatter længere ned eller større offentlige udgifter, eller begge dele på samme tid. Mere vækst og flere nye arbejder herhjemme. Finanspolitikken har været stram siden 2011 og bør laves om. Der er sket en BNP-stigning fra 2012 til 2013, og Danmark bør derfor arbejde for, at EU giver en mulighed for at lande med bedre offentlige finanser og få lov at køre med større underskud. Dette bringer os til konklusionen. Vi kan på baggrund af vores problemformulering og underspørgsmål konkludere, at den danske økonomi er meget bedre i løbet af de seneste 5 år. Det økonomiske pengekredsløb kan ses på 2 måder, henholdsvis finanspolitisk og pengepolitisk, som er forbundet med vores økonomi. Derudover kan man se, at det økonomiske pengekredsløb er afhængig af konjunkturerne. Samtidig er folk begyndt at få flere penge, efter vi har startet på en opgangskonjunktur. Vi kan se, at de fleste argumenter er med i en lempelig finanspolitik, for eksempel i bilag 2 fra Socialdemokratiet, men i bilag 4 er vismænd faktisk for en mere lempelig finanspolitik og mener, at det ikke vil gavne Danmark at stramme finanspolitikken mere.